klarer dig godt, mand. Tak. Det er på tide, at du får større opgaver. Okay. Mig og resten af banden, ikke de der minipakker her. Jeg skal bruge en, jeg kan stole på. En smart fyr. Ikke en eller anden wannabe. Og jeg ved, du er manden. Okay. Og selvfølgelig gavner det dig i fremtiden, ikke? Jo. Det er på onsdag. Onsdag? Ja. Han skal nok komme tilbage. Tror du? Nogle mænd kan godt blive bange for at få meget opmærksomhed. Vil du også sådan? Du må gerne. Den sms var vist ikke til mig. Nu bliver du fandme her. Fortæl mig, hvad du ved om mig. Says the man that robbed you. Du ved allerede, at jeg ikke er din type. Er det ikke rigtigt? Er det jo mit tøj, håret? Hvor er han? Det hus der.